Hej, det er Jesper Riber fra Vær med på sejltur. Jeg vil nu vise dig en række videoer af, hvordan vi bruger udstyret her ombord til vores jordomsejling. Hvad enten det er 12 sejlads, hvor man skal sejle igennem forskellige koralhoveder, eller det er ude på oceanerne, hvor man sejler passagesejladser. Nu vil jeg gerne vise dig, hvordan man redigerer sidebarne på kortplotteren. Når man vil ændre sin sidebar, så trykker man meget simpelt på den, op på den knap her, og så kan man edit. Så kan jeg trykke på for eksempel dybdemåleren og ændre den til hvad som helst, der er inde i indstillingerne på båden. Jeg har den opsætning her, at jeg viser speed through water, speed over ground, min position, min volt supply, apparent wind speed, min dybde, og så har vi tidvand i bunden. Man kan også køre med to sidebare, hvis man gerne vil have mange informationer, så kan vi tænde en ekstra sidebar, får man dobbelt op på informationer. Det er på samme måde, man ændrer det. Man trykker herop og edit, og så kan man trykke på den, man gerne vil have ændret. Det er super nemt. Hvis du gerne vil se flere videoer, så kan du gøre det på vores YouTube-kanal Vær med på sejltur, hvor du både kan se flere videoer, hvordan man bruger BOG's udstyr, men du kan også se hele vores sejlads fra Grækenland og helt herude i Stillehavet.